Lad os få stemt kontrabassen. Det er ret vigtigt, når du skal spille efter mig på videoeksemplerne, at din kontrabas er i stemning, ligesom min er. Så vi kan starte med, at du stemmer din kontrabasstrenge efter mine kontrabasstrenge. Og lad os starte med den tyndeste af strengene, som hedder G. Jeg prøver at slå den anden nogle gange. Og du prøver ligeledes at slå din G-streng an. Hvis du kan høre, at din tonehøjde er for lav, skal du stramme stemmeskruen. Altså stramme stemmeskruen, indtil den har samme tonehøjde. Hvis du fornemmer, at din tonehøjde er for høj i forhold til min streng, så skal du løsne stemmeskruen. Altså løsne stemmeskruen. Og D-strengen. Det kan godt nogle gange tage noget tid at få strengen helt i pitch. Så man skal give sig god tid til at få indstillet stemmeskruerne rigtigt. Og vi har A-strengen, den næst tykkeste af strengene. Og E-strengen. En anden mulighed for stemning af din kontrabas er, hvis du for eksempel er i en orkestersammenhæng, så kan du vælge at stemme bassen efter nogle af de andre instrumenter. Af andre muligheder, hvis du sidder og øver derhjemme, og måske ikke lige har baseline 5 materiale liggende og kan stemme efter mig, jamen så kan man få nogle stemmemaskiner i forskellige prisklasser. En stemmemaskine som den her er sådan en fin lille ting fra Korg, som har sådan en jackstick, og for at kunne bruge sådan en, så kræver det, at du har en pick-up på din kontrabas. En pick-up, som jeg har her. Systemet skal vi prøve at snakke nærmere om i et senere videokapitel. Men jeg skal blot nævne nu, at hvis du har en pick-up, så har du mulighed for at stikke for eksempel et jackstick i, eller denne type stemmemaskine her. Sådan en lille smart ting, der er nem at have med på farten. Der findes forskellige andre, som jeg nævnte før, hvor der måske går en lille ledning op til et apparat. Men her er det hele som sagt bygget ind i et. Fordelen ved at have en pick-up og kan bruge et jackstick eller en jackledning, det er, at så er du lidt uafhængig af støj fra omgivelserne. Og det bringer os lidt over til den næste mulighed. Hvis du har en mobiltelefon eller en tablet, så kan du downloade apps, der både er gratis og nogle, der koster penge. Jeg har selv en HTC mobiltelefon med Android styresystem. Der har jeg downloadet en stemmeapp fra G-String, som jeg synes fungerer ganske udmærket. Den har en pil, som indikerer, når stemningen er i orden. Og når pilen har finder den tonen selv, så hvis det var den tynde G-streng, som vi havde før, kan vi se, nu viser den G. Nu viser den G øverst, så skal stemmepilen være lige i midten. Og man vil så ved med at skrue på kontrabassen henholdsvis løsne eller stramme stemmeskruen, indtil den er pilen lige i midten, og den viser G på ovenover pilen. Så det er en nem måde, fordi man har jo altid sin mobiltelefon ved sig.
Man kan så sige, at den her måde at stemme på via en mobiltelefon-app er lidt mere følsom, fordi det kræver, at der er ro for omgivelserne. Den kan godt gå lidt ud af den er ikke helt præcis, hvis den kan måle, at der er støj fra omgivelserne. Men det kommer som sagt lidt på, om du har en pick-up på kontrabassen eller ej. Det tror jeg faktisk er de muligheder, der er, når man skal stemme. Som sagt kan det også være, at du har et andet instrument i huset. Det kan være et klaver eller lignende. Så kan du også få stemt dine strenge af den vej.